Hej igen derude. Mit navn er Martin. Det er det tid til. Det er nu tid til vlog 2. Det er det er vlog 2. Gud, jeg hader at lave de her start. Det er simpelthen så grænseoverskridende. Men i hvert fald, klokken lige nu er lidt over middag. Jeg tror, den er 65 minutter over 11 eller sådan noget. Og det er pissegodt vejr i dag, som I måske kan fornemme. Jeg tror, det er over 30 grader. Helt utroligt. Og det første, vi skal i dag, det er ud og sejle med nogle af mine venner. Så nu har jeg faktisk, så ja, lad os bare komme i dag med gang i dagen. Vi går turen ud, hvor vi skal sejle rundt med 8 knop, for det er jo det tilladte med den her. Så det skal nok blive sjovt. Det er det sådan en rigtig Formel 1-vej? Ja, det er det faktisk. Her har vi båden. Det er Sissas båd. Hvad laver han? Det kan jeg ikke finde ud af. Der er en lille smule forskel. Det er sygt nok at have sin egen bro. Jeg vil vældig gerne have sin egen bro. Nej, det er ikke bare hive den ud. Det er Sissa, der har valgt at invitere ud at sejle, uden at have fyldt sin båd op. Vi kan ikke spise den. Hvorfor? Bare sige til kassen, at vi spiser dig. Ja. Vi siger bare til dem, at vi bare kommer til at trykke forkert. Men bare heller ikke nogen trøje. Det er vel det bare. Du må bare lige købe ind. Så nu har vi simpelthen ramt Silkeborg Midtby. Det er tid til pause. Vi skal have noget mad. Vi skal på Sunset. I skal have penge Sunset. En gratis reklame. Lad os bare hoppe derind og ind og bask. Bare har glemt trøje, så vi skal ind og købe en trøje til ham, så vi kan sætte os ind og spise på Sunset. Den er galt. Perfekt. Det er kyst. Prøv at se, hvad den her gør. Den ser bare helt perfekt ud. Her er det, vi har bestilt. Er der altså nogle burger? Der er et par stykker. Lad os se, hvad den kan. Nej. Det er sådan en chicken. Smag dem. Fuck, der er meget dressing i. Hvad? Det er sandt med fedtet, det her. Vi er sgu meget gode. Et stykke snackburger. Nå ja, det er den ikke fokuserer. En snackburger. Vi har købt to chicken og to snackburger. Jeg synes, det er altså lige så godt som Mac'ens eller sådan her. Oven på Sunset, så er vi altså lige gået i Netto nu. Og vi prøver at blive enige om nogle is, vi skal have. 5 is hver? Ja. 5 is hver? De smelter ind i nogen, så er der 3 jo. Ja, det er sådan mere en pige Insta-story. Ja. Det er sådan en lille frækret her, vi har købt. Det nederste stykke, det er klart det bedste. Det kommer sgu da an på, hvordan du vender den. Det kan du ikke hyre, om det nederste, det er godt. Hold da lidt her på. Ja, det er rigtigt. Vi er lige kommet ind. Klokken er nu 5:45-ish. Nu skal vi i Rema, og så skal vi købe noget mad. Det er de der bananer, der er bedst. Det er de der helt... De er helt brune. Jeg vil hellere have bananer sådan der, end fucking helt grønne. Det er sådan en bananerspil. Det er sådan en gel. Det er lige noget for syvende. Rønne går blæk, nemmer går blæk. Jeg har aldrig nogensinde gået blæk, så altså. Nej, det er jo nu. Ikke for din. Er det ikke den der er halvpunkteret, eller hvad? Eller hvad? Endnu et måltid blev altså lige kørt ned der, som jeg kunne se. Der blev spist 3 gange pølse med brød, en halv frysepizza, 28 nuggets og så også de 2 kyllingespyd. Det
Det var max drengerøv, og altså også en ordentlig omgang kalorier endnu en gang. Efter så mange kalorier, så har man altså også en masse energi. Det jeg tænker nu, det er ved at tage op og træne. Klokken er lige nu cirka 8:45. Det står på bryst og ryg i dag, hvilket er en af mine yndlingsting at træne. Og så i dag i morgen kommer også til at blive vildt sjovt. Vi skal spille discgolf til, men det jeg ikke ved, hvad er, så kan jeg glæde til at se klips fra det. What the fuck, Richard? Men god træning, Martin. Mange tak. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line? About nothing but one. Jeg plejer altid at slutte af med cardio her. Det kunne være... Det, hold nu lige i munden, Magnil. Ja, Stærmaster, den er rigtig gratis. Gratis kalorier, plejer jeg at kalde det. Den er hård, men det går lynhurtigt. Jeg tænker, det var det for den her træning. Ganske stabil. Så er det nok næste dag, tror jeg nok. Klokken er lige nu, det ved jeg ikke, omkring lidt over 11, tror jeg, lidt over 12. Inden vi skal til Horsens spille discgolf, der har jeg altså lige rundet Lidl for lige at købe nogle donuts. De har nemlig noget, der hedder en croner, som er egentlig bare en croissant blandet med en donut. Nu hvor jeg skal smage donuts her, er det jo, så er der vel kun én ting at gøre, når jeg sidder inde i en bil, tænker jeg. Og det er... Mange af jer derude har anbefalet donuts fra Lidl's Bake Off. 18 kroner for 3 styks. Det er satme billigt. De havde altså også sådan en finurlig croner her, som er altså en croissant og en donut blandt sammen. Lidt hipsteragtig, men det er jo også lige mig nu, hvor jeg er københavner. Jeg kan jo godt lide, når de er sådan helt gennemfittede, helt snaskede. Der skal bare klæbe til munden, som var det ren ro bolledej, man bare fik klasket i ansigtet. Det kan jeg godt lide. Men så er der jo kun én ting tilbage at sige, og det er jo, lad os se, hvad de kan. Ah, jeg tror, vi vender tilbage til Martin. Ja, sådan her ser den altså ud. Meget sød. Meget, meget sød. Ikke noget, jeg vil vælge over en croissant eller en donut, hver for sig. Så er jeg altså også snollet sådan en her. Bare sådan noget creme her i midten. Smager fastelavnsbolle. Den sidste er altså noget af et chokoladebombe af svin. Helt sikkert godkendt donut. I hvert fald de to sidste. Cronut, ikke hit. Jeg tænker snart, der kommer en 10.000 kalorier challenge, faktisk. Nej, ikke hvis I gerne vil se en 10.000 kalorier challenge. Men... Nu tænker jeg faktisk, at turen går til Horsens, hvor vi skal spille discgolf med min familie. Det skal nok blive sjovt. Vi kom til Horsens, og klokken er lige nu... jeg ved ikke lige... Lige en joke-forklaring her fra Martin fra redigeringen. Det sjove er jo, at jeg, når jeg ikke har ur på, så siger jeg, at jeg godt ved, hvad klokken er. Og modsat, når jeg ikke har haft ur på her, så siger jeg, at jeg ikke ved, hvad klokken er. Så det er lidt sjovt. Ha? I hvert fald, vi skal til at spille discgolf. Vi er simpelthen så avanceret, at vi har tre forskellige slags til kort, mellem og lang distance. Vi er kørt helt til Horsens for at spille, men det er også fordi, vi skal ned efter. Vi skal ned og have burger på Alrø, hvis nogen ved, hvor det er. Der ligger også en bane i Silkeborg, hvor vi normalt befinder os, men der er vi simpelthen taget helt til Horsens for det. Hvis man lige hurtigt skal tage discgolf, så er det bare ligesom fodboldgolf, bare med frisbees. Nice. Der er kun 9 huller på den her Horsens, så det var ikke verdens sengste. Men nu skal vi simpelthen til Alrø, hvor vi skal hen og have Bison Oxeburger. Vi er nu ankommet til Alrø Købmandsgård, og det specielle her er jo, at man kan få burger lavet ud, eller hvor bøffen så er lavet af Bison Oxekød. Så er sådan ud. To bøffer. Virkelig store. Puha, så fik vi spist det måltid. Det var altså lige et ordentligt stykke mad, vi fik der. Det er mig og bisonokserne. Det vil jeg spise. Der er rigtig mange af dem. Tænk lige lidt, det er sådan en, du lige har spist. Efter det klasse måltid og et par jerndøde gode dage med bisonokser i baggrunden, så tænker jeg faktisk, at jeg vil sige, at det var det for i dag. Så det var det for den her gang. Det var en god anden vlog, synes jeg. Stabil. Indhold var lidt bedre den her gang. Redigeringen er lige så god, er jeg sikker på. Tak for den her gang. Håber, I vil like, subscribe og kommentere alt det der. Så jeg bliver glad, hvis I fulgte med næste gang.